Ingen er i tvivl om, at blandt de danske ishockeyklubber er han en Blue Fox at finde i den absolute top. Imens vi venter på den kommende sæson, har Blue Fox TV sat Rasmus Nielsen stævne. Den blågule forsvarskæmpe, landsholdsspiller og Herning-dreng har gemt på en nyhed, der bør få den kommende sæsons modstanderklubber til at skælve. Rasmus, du har valgt at fortsætte karrieren hos Revne. Hvornår tog du den beslutning? Det er egentlig en beslutning, jeg har taget for lang tid siden. Og jeg blev enig med klubben for også noget tid siden, så den har bare ligget på, op på kontoret og ventet på at skulle opligge os. Jeg er rigtig sikker på, at mange Blue Fox-fans er meget, meget glade for, at du fortsat vil være at finde på isen i Herning. Hvilke forventninger har du selv til den sæson, der ligger og venter forud? Jamen, jeg glæder mig rigtig meget, og jeg tror, det bliver en rigtig god sæson. Vi ser ud til at få en god, stærk dansk stamme igen, og så blandet med en masse udlændinge, så det forhåbentlig ser rigtig godt ud. Dit trøjenummer, det vil jo fortsat være nummer 20. Hvilken rolle er du og Todd Bjørkstrand blevet enige om, at du skal have på holdet? Jamen, jeg skal jo ligesom sidste år spille back. Har vi ikke aftalt indtil videre, men altså, om det bliver powerplay og boxplay osv., det er jo, som sæsonen så forløber. Og sæsonen, den kræver jo en form, og der er sommertræning og alting. Hvordan ser formen ud, PT? Den ser rigtig godt ud. Den ser ud, som den skal se ud i juni måned. Vi får løbet en masse og styrketrænet, så det er super. Dit blågule ishockeyhjerte, er det det, eller er det karrieremulighederne, der har overbevist om at forlænge kontrakten med et eller måske to år? Jamen, det er jo både og. Altså, jeg føler mig rigtig godt tilpas her i Herning, og det er jo her, jeg er født, og har spillet hele mit liv, så det er en nem beslutning for mig, når jeg skal forlænge her. Du og Herning Blue Fox, I har jo muligheden for at score et sportshistorisk DM-hattrick i den her sæson. Har det haft indflydelse på dit valg? Det ved jeg ikke, om det har. Altså, det er jo nok bare noget, der hører med til. En af de gode, der hører med til at skrive hovedet. Jeg ved ikke, om det har været noget, der har gjort, at jeg har været forlænget, men altså, jeg tror mere, det er holdet og sammenholdet og ja, bare ishockeybyen, der har gjort, at jeg har forlænget hovedet. Ingen er i tvivl om, at du er drevet af en passion for Herning Blue Fox og for ishockey i det hele taget. Hvordan har din familie reageret på, om du så må sige, bliver hjemme? Det tror jeg og håber, at de er glade ved både min far og mor, min hele familie og min kæreste. Det tror jeg, de er glade ved. Vi er rigtig, rigtig mange, som glæder os til at følge dig og Herning Blue Fox i sæsonen, der kommer. Tillykke med kontraktforlængelsen, og på vegne af Blue Fox TV og Blue Fox supporterne, så vil jeg gerne have lov at sige mange tak for, at du fortsat ser Herning Blue Fox som en klub, der er værd at være i og kæmpe for. Selv tak. Jeg glæder mig rigtig meget til sæsonen, og måske hive den tredje guld hjem.